Hej, jeg hedder Poul Kvist. Jeg er helt vild med at komme ud i jeres klasse og måske tage noget vildt med, som I selv kan stå og pille lidt i. Vi kan få lavet et stykke kød, som vi kan tilberede på et bål, og vi kan spise det bagefter. Det vil jeg meget gerne være med til. Fantastisk.